New Balance har lavet sikkerhedsskoen, som ikke ligner en sikkerhedssko. Denne model har en gummi ydersål, som er slidhæmmende og slidstærk. Den har Activa mellemsål, som er blød, stødeabsorberende, som kender fra New Balance egen løbesko. Modellen har en nylon overdel, som er slidstærk og åndbar. TPU-forstærkninger på de mest udsatte områder af skoen. Bred pasform, som passer til langt de fleste fødder. Så er skoen 100% metalfri. Skoen har også borelukning, så du kommer ind og ud af din sko, og så spænder ens hver gang du tager den på.